Det er ikke nogen hemmelighed, at vi længe har ventet på den nye Wii-konsol, som hedder Wii U. Og vi har været en tur i Frankfurt for at se nærmere på selve konsollen, hvordan den virker. Og ikke mindst nogle af de spil, som er meget, meget ventet til den. Og vi vil prøve at lave en gennemgang og se lidt på, hvad det egentlig er, den nye Wii U-maskine kan, og hvor den adskiller sig fra den gamle Wii. Og også se på, hvad det er for en type spil, vi skal forvente, og hvordan vi skal forvente at spille dem. Der hvor Wii U adskiller sig helt radikalt fra den gamle Wii-maskine, det er, at man har en meget, meget speciel controller til Wii U. En controller, hvor man faktisk kan se og spille selve spillet. Som vi kan se her, så bruger man den lille specielle Wii U-controller til at følge med og til at spille, til at tage billeder osv. og se, hvad der foregår på skærmen. Det er en todel form for spil. Nydelse, hvor man dels har sin egen store fjernsynsskærm, hvor spillet udspiller sig på, og samtidig med har man så den her Wii U-controller, hvor man skal styre, hvor man samtidig med også kan spille dele af spillet og se forskellige andre objekter, se nogle baner, se hvor man skal hen, og man kan, som I kan se her, kan man også tage billeder osv. Så det er en meget speciel controller, det er en meget speciel spiloplevelse, og det er jo der Wii U i allerhøjeste grad vil adskille sig fra nogen anden spilmaskine, vi har set hidtil. Så kan man spørge sig selv, hvorfor vil vi overhovedet spille Wii U på skærmen, når vi samtidig med tilsyneladende spiller nøjagtigt det samme på håndcontrolleren. Der kan man se, som vi ser her, noget af forskellen, det er jo, at på håndcontrolleren kan du lave en masse ting, du kan bruge den som touchscreen, og få tingene til at ske på selve skærmen. Og det er så en af de forskelle, der vil være, det er jo, at det, der sker på skærmen, er selve spillet, og på din touchscreen og på Wii U-controlleren kan du så udføre nogle ting, og her kan du for eksempel skære græs, du kan hoppe op og befri nogle af dine venner ved at bruge Wii U-controlleren som touchscreen. Og det er en af de features, som controlleren gør. For ellers så kan man godt stille sig selv spørgsmål, når det nu er det samme spil, der udspiller sig på controlleren, hvorfor vil vi så overhovedet spille den på tv? Så kan vi lige så godt bare nøjes med at spille den på controlleren. Men det er noget af det, vi kan se her. Det er jo, at man kan bruge controlleren som touchscreen og få tingene til at ske kun på controlleren. Vi kan ikke sidde og pege på fjernsynet med vores fingre endnu. Det kan vi så gøre på controlleren. I det spil her kan vi se lidt af det, som vi i forvejen har kendt lidt fra den nye Wii U. Det er nemlig, at man bruger så sin Wii U-controller som en form for platformer, fra man skal kaste eller skyde eller spille golf blandt andet. Her kan vi se, hvordan man skal ramme nogle figurer på skærmen ved simpelthen at affyre fra sin controller. Forholdsvis en forholdsvis enkelt og basal ydelse her, men det er jo klart, det er noget, der er potentiale, det er noget, som er interessant, og man kan forestille sig rigtig, rigtig mange ting, man kan bruge det her til, når først vi ser, at det her det virker. Og se, det fungerer faktisk rigtig, rigtig godt med fyren, som står og spiller her, som får fyret afsted mod objekterne på skærmen ved at sigte fra sin controller. Så der er ingen tvivl om, det er en spændende ting, det er en rigtig sjov ting, og der er virkelig potentiale i de ting her på Wii U. Yoshi balón. Málo vezmeš jedničkou a pak máváš. Ne, já prostě No tak tam se teda teda spolíhá, když to jednou dělal správně. Her ser vi også Wii U
Fit, det meget kendte spil, hvor man laver fitness, som også kommer til Wii U. Her ser vi, at det kan bruges til mange forskellige ting. Det, der sker her, det er, at pigerne står på bordet, som vi også kender fra Fit, og bruger den her gang controlleren som en tallerken. De skal balancere rundt mellem gæsterne i en restaurant. Der gælder det om at holde både at træde rigtigt på bordet, og samtidig med at holde tallerkenen, som jo så den her tablet, den Wii U controller, holde den rigtigt. Det er også en sjov ting og et sjovt game mode, som bliver vist her. Okay, scanning is very important. You first lift your feet to the screen and now you're looking inside. If you look around you can find some characters in the white one. If you hold the analyze button, that's okay. It's going to tell you what you found. In this case, it's just empty body. There's a box. Og her har vi den så. Det er jo den nye håndcontroller til Wii U, som skal bære hele systemet. Som I kan se, så er det jo faktisk en kopi nærmest af en håndholdt maskine som en Nintendo DS eller en PlayStation Vita eller en hvilken som helst anden håndholdt maskine. Det er en slags tablet, bare med de her analoge sticks på og så en masse knapper, som man kan styre. Og det er også det, der er meningen med det hele, det er jo, at man vil kunne styre spillene og have spillene på sin Wii U controller og kan sidde med den foran skærmen og udføre en masse ting og samtidig med at spille sit spil og have de her specielle ting, som kan ske på controlleren, som så ikke sker på skærmen. Det er en lille fix. Du kan se min hånd, det er en god stor mandehånd, så det er altså en kompakt ting. Den er god at sidde med. Den virker også meget robust, det skal den selvfølgelig også være. Og så ser den faktisk ud til at fungere ganske fint. Så det bliver meget spændende at se, hvordan det bliver modtaget, og mest alt bliver det spændende at se, hvordan den vil kunne revolutionere markedet. For et eller andet skal den jo kunne tilbyde, som ikke bare er en ekstra skærm til spillet. Fordi der er ingen tvivl om, at Nintendo skal ud og sælge Wii U på den her controller. Det er også den, der bliver brugt til at skal sælge selve den nye maskine. Så et eller andet helt unikt er de nødt til at finde på til brug for den her controller, som man som forbruger sidder derhjemme og siger, det er jeg simpelthen nødt til at skal have det her. Vi har ikke set det endnu, det vil jeg retfærdigvis sige. I de spil, vi har fået præsenteret indtil nu, har vi ikke set det her evigt revolutionerende nyt, som gør, at man er bare nødt til at skal have det her. Men det er en smart ting, det er en ny ting, det er en revolutionerende ting, og som I også har set på de videoklip, vi har vist, så er det altså noget, der er noget potentiale i. Men det bliver spændende at se, når den kommer på markedet. Det bliver spændende at se, hvordan den bliver modtaget. Også i Danmark, som jo plejer at være rimelig godt med på det nye. Så vi glæder os meget til at få den hjem og få den i stuen, fordi det er selvfølgelig noget helt andet, når man sidder med noget derhjemme og kan sidde og bruge noget tid på det, i stedet for bare at prøve det på en messe, en præsentation, som vi har haft nu. Det bliver spændende at få den hjem. Så vi er meget forventningsfulde og meget spændte på at se det endelige resultat, når Nintendo får sendt den rigtige maskine ud på markedet.